Et bundhold, der ikke har prøvet at vinde væk fra Nørreskoven, skal nu en tur til Randers. Derfor må Randers jo være favoritter. Men spørgsmålet er, om favoritværdigheden er nok til at tage alle tre point, Emil? Det tror jeg, det er. Vejle mangler Sosa, som har stået for over en tredjedel af oprykkernes mål. Så selvom det bliver tæt, så tror jeg på et tal. Under to mål. Randers har scoret 3 mål i deres seneste 4 hjemmekampe. Vejle har scoret 2 mål i 7 udkampe. Hvem skal lave kasserne? Retorisk spørgsmål til at slutte klippet på. Randers slår Vejle.